Fucking stille. Vi er her til at fange den kriminelle imp Bledsoe. Dig og dine venner kunne du stjælt en magisk bog. Ikke mærkeligt. Personlig. Brug. Altid. Ikke hvad der skete. Stille. Satan. Så undskyld. Hvad det vil sige? Hvad det vil sige at være super? Du skal tage det stille og roligt nu. Husk at være rolig nu. Okay. Fortsæt. Det var ikke ham. Vi ved ikke, hvem der har ønsket at Ståle, som skulle dø. Men det var ikke Bledsoe. Nu går I til at dø nu. Urespekterende mand. Det er lort, drenge. Jeg mødte dig Impman før. Han er helt sindssyg. Men han er ret sjov. Og jeg tænker, vi skal høre ham. Ikke ret meget at gøre. Hør hvad jeg siger. Jeg har lyst til at dræbe den her imp-idiot og komme hjem til en med. Alle sammen. Og på grund af dine modige handlinger mod helvedes lov. Din indholdelse vil blive sendt ud af alle 7 ringe. Til at få alle imps til at huske aldrig at udfordre vores kraft igen. Du skal være med at tro, du kan bestemme over mig. Satan? Du ved, du måske skal have lidt træning. Eller hvad du ved. På grund af, ja, du skal slappe lidt af. Blitz, hvad laver du? Fint. Du ved, han mener dig. Rigtigt? Nej, Lucifer. Hvad laver de? Har du nogle sidste ord? Vi vil lade som vi kan være ligeglade. Du er mægtig. Please. Blitz er så. Blitz, jeg kan ikke lade dig. Nej. Hvad sker der i Lucifers helvede? Jeg er i gang med at fortælle, hvordan jeg kan gøre det. Den eneste måde, jeg kan gøre det på. Den eneste måde, jeg kan finde ud af det på. Sang.